siger du? Ja, jeg har skiltet her. Så er det tid til lidt FCU-TV igen herude fra Frederikssund Stadion. Det er piraterne, der byder velkommen herude på en stormfuld søndag. Kampen mellem Frederikssund og FC Øresund. Kampen bliver dømt af hoveddommer Philip Goyko, og på sidelinjen der har han Thomas Bak Prom og Torben Krog. Kampen er i øvrigt sponsoreret som sidste gang af vores to hovedsponsorer, Meny, Rungsted Bytorv og HI's venner. Frederikssund stiller som følger med nummer 1, Jonas Kolin. Nummer 3, Martin Andersen. Nummer 4, Martin Hansen. Nummer 5, Adam Kielskov. Nummer 6, Lasse Jensen. Nummer 7, Oliver Juhl. Nummer 8, Nikolaj Helby. Nummer 9, Christoffer Hansen. Nummer 10, Rasmus Gasberg. Nummer 11, Christian Herlev. Nummer 12, Patrick Dam. Nummer 13, Victor Hansen. Nummer 14, Jonas Kirchmann. Og nummer 15, Thomas Hesche. Øresund stiller som følger med nummer 1, Daniel Arsø. Nummer 17, Arki. Nummer 6, Axel Dam. Nummer 2, Frederik Kopperup. Nummer 13, Mads Heerup. Nummer 10, Mikkel Karantius. Nummer 12, Niklas Clausen. Nummer 14, Oliver Juhl. Nummer 11, Thomas Cox. Nummer 18, Tobias Hochreuter. Nummer 5, Josef. Nummer 3, Dan Storm. Nummer 16, Thomas Smedegaard Andersen. Og nummer 9, Tobias Grimstrup. Og det ser ud til, at vi er ved at være klar til kick-off. Så er kampen flottet i gang. Beklager, hvis der er lidt baggrundsstøj, så skyldes det den meget kraftige blæsevejr, der er herude på Frederikssund Stadion. Så er mulighed til Cox. Cox spiller videre ud til Heerup, og Heerup har gjort det før. Heerup holder fint fast. Og han kommer også forbi. Åh, der kommer et indlæg. Ganske udmærket, ganske udmærket. Første reelle mulighed tilfælder Øresund. Man skal passe på her, kan jeg se. Der flyver grankogler og andet ned. Fejlaflevering fra Karantius, som i øvrigt selvfølgelig er kaptajn. Hjørnespark til FIK. Kort.
der kommer indlægget. Og ved siden af heldigvis Daniel har kontrol. Kontra-mulighed. Den står for ryddet op. Herup prøver en svær aflevering. Indkast til Øresund. Så er der muligheder. Han prøver at finde Carinthius. Der er lidt ballonbold her, for at få den klider, kan man se. Umiddelbart virker de da bestemt til, at Øresund kan matche FIK. Hæv på bolden. Og herop trykker. Ja, der giver Jørgensbak. Det er Koks, der trækker ud for at sparke hjørne. Skulle du gerne lade luft over bolden. Kopperup. Og igen lidt tilfældig klump. Nyt hjørnespark. Victor Carinthius i modsat ende. Hårdt farligt. Den lever bestemt endnu. Men desværre kommer der ikke nogen kvalificeret afslutning. Hurtig udkast af FIK-keeper. Men herop er orden med det samme. Det er altså for sløst, det der. Fornuftigt spil af Oliver Juhl. Skal vi have tungen lige i munden her, Dan Storm? Ah, det er pænt spillet. Flot spillet. Og det herop. Her kommer et godt indlæg. Første kvalificeret indlæg fra FIK's side. Første deciderede afslutning til FIK. Fornuftig en af slagsen, må man sige. Ærgerligt, hvis det havde været dommerens afsyn. Det er ud!
du sparker Daniel. Men altså, vi skal altså være først på den. Kommer der en kontramulighed? Clausen får delvis clearet, men Daniel rydder så op til sidst. Godt taklet af Hærup igen. Følg nu med, Clausen. Spiller sikkert. Clausen med en lang bold. Prøver at finde Carinthius. Lykkes ikke helt. Godt kommet i frispark til Kopperup. Så er der noget arbejde på. Desværre ikke hurtigt nok smidt i går. Åh, det er fornuftigt, at Smidegaard bliver ved med at holde presset. Kommer Hærup, styrtende. Prøver at lave en lille lækkerbisken, men lykkes ikke helt. Mulighed for lidt kontra. Til Frederikssund. Igen en fejlaflevering. Det er så lige præcis dem, vi skal prøve at undgå. Ganske, ganske udmærket. Tryk på fra Dan Storm. Kontramulighed. Sikkert indgreb af Daniel. Koppe videre til Storm. Det er flot. Fornuftigt spil der. Det er jo godt nok meget, meget lang tid efter. Thank you.
så opstår der en mulighed. Kom så, Øresund. Ui. Desværre. Godt erobret. Men så Herup. Ja, det er jo ganske udmærket Herup. Du har jo et skud, der kan. Det gælder bare om at skyde, de har lidt med ved. Der skal bare trykkes, som der bliver sagt fra cheffotografen. Masser af medvind, så han skal jo testes, den keeper. Og det er jo bestemt ikke, fordi de ikke er til at danse med nede i forsvaret. Kontramulighed til FK. Kommer ikke forbi Kopperup. Fornuftigt spil af Storm, Karantius og Koppe. Axel Dam ligger presset. Inga Sørensen. Fornuftigt. Godt igen, Adam. Så er der Karantius, og du har også et skud. Ah, det er ganske, ganske fornuftigt. Udmærket. Spillet godt og vel. 15,5 minut. Stillingen er 0-0 herude på Frederikssunds stadion mellem FIK og FCØ. Spillet bølger lidt frem og tilbage, må man sige. Lidt klump fra begge sider. Øresund, synes jeg, umiddelbart virker til at have et lille smule overtag. Men vi får ikke produceret farlige chancer nok i hvert fald. Et par stykker har der været. Og ligeledes til FIK. Godt herop. Fornuftigt igen at koppe op. Læser spillet godt og udviser rutine. Så er der noget at arbejde på. Gutter, kontramulighed. Skal vi have flere mand med op? Misforståelse.
igen ballonbold. Giver FK indkast. Lang indkast, men Koppe clear. FK, der spiller fornuftig bold lige nu. Farlig chance. Heldigvis en redning. Og den en. Ah, det er upræcist. Dan Storm og give frispark. Erup fremadrettet. Prøver at finde Carinthius, men upræcis i afleveringen. Og en klassisk Erup. Mister man bolden, så henter man den selv. Erup går under kendetegnet for FCØ's Stig Tøfting. Eller Thomas Grausen, ja. Og i hans sted, Dan Storm. Kopper læser den heldigvis ganske udmærket. Dan Storm lige med et lille skub. Godt klæder igennem af Herup, men giver FK et hjørnespark. Farligt hjørne. Ligger godt. Der bliver lavet frispark. Bolden nåede aldrig at komme ud af feltet, derfor omspark.
Som der bliver nævnt, det skal den vel heller ikke, når det drejer sig om et frispark. Det er jo ikke et målspark. Clausen får bremset. Herup. Fornuftig spiller Storm. Herup, der slider sig igennem, og han har gjort det før. Får heldigvis prikket den videre til Karadjus. Karadjus med kvalificeret indlæg. Oh! God chance til Øresund. Jeg tror lige, de kører den i en replay. Den kommer så senere. Har jeg fået en loading på. Fornuftig, godt spil af Øresund. Godt arbejde igen, Dan. Godt igen spiller Axel Dam. Lang bold ind i feltet. Ja. Igen et balloncirkus. Vi kører lige vores sidste chance for Øresund i en replay. God redning af keeper, som ikke kan holde fat i den, men kommer heldigvis ud for hans vedkommende, uheldigvis for os. Herop der mester, giver kontramulighed, og den er stor. Heldigvis så er keeper Arsø på pletten. Så er der muligheder. Karantius. Ja, det kommer desværre for tæt på keeper. Kommer der igen en chance, og Daniel tøvede lidt, men kommer heldigvis ud. Så er der kontramuligheder. Der er masser af folk med fremme i hvert fald. Jeg tror, det er Cox, der har den med indlægget. Det er hjørnespark. Tyresund. Det vil nu ikke gøre voldsomt meget at kunne få en enkelt pind på kontoen. Her i første.
fornuftigt spil. Carinthius holder fast i den. Cox får desværre ikke skudt forbi fra Frederikssundspilleren. Herup råber. Indkast Øresund. Sat hurtigt i gang til Cox. Retur Herup. Kom nu med et indlæg. Der er vinket for frispark. Og det er Axel Dam, der trækker ud for at sparke. Den lever endnu. Ui, nej, ej, det var lige før det var selvmål. Coach Søren kigger frustreret ud, om det er ærgelse eller hvad. Jeg tror lige, vi kører den i en slow motion effekt, når vi har fået den klar. Så er der noget at arbejde videre på igen. Ja, burde der have været frispark til Clausen. Præcision burde have været kodeordet eller nøgleordet. Frispark Carinthius, og så prøver vi at køre den langsomme gengivelse samtidig, så vælger FIK en udskiftning. Tæt på, den er inde. Og ind kommer med nummer 8, Nikolaj Helby. Nu skal vi se, hvem det er, der går ud. Det er nummer 7, Oliver Juhl. Lang tværlevering fra Koppe. Fornuftigt igen af Dam. Så var det så ikke så fornuftigt, desværre. Fornuftig blokade af Clausen. Godt spil. Videre ud til Carinthius. Carinthius på tværs. Herup tager imod. Herup finder Cox. Hey. Sværlevering til Storm. Kommer ikke helt vejen over.
Tilbage til kampen, frispark. Han går selv direkte efter kassen, kan man se. Den kan så heldigvis ikke holde inde. Axel trykker af, men det går et stykke overmål desværre. Nej, det har jeg. 37 spillet af kampen. Stillingen er stadigvæk 0-0 herude fra Frederikssund. Øresund har stadigvæk sin første indskiftning til gode. På bænken sidder Arki, Josef og Grimstrup. Fornuftigt Øresundsspil. En god overlevering videre ud til Storm. Storm får den igen. Storm bliver desværre nødt til at lave frispark. Godt spillet igen af herop. Så med et ordentligt indlæg. Koks, du mangler noget højde. Axel Dam højst. Skal vi lige have bolden under kontrol? Det har vi der. Der bliver det nødt til at spille helt baglæns til Clausen. Indkast, Øresund. Smedegaard beder om den. Den ryger
mod Herup, desværre ikke hele vejen over. Skaber en kontrachance til FIK. Men det er ikke nemt at komme forbi Koppe. Godt spil, det der, Øresund. God aflevering. Målspark bliver der dømt. Holder bolden inde. Koks videre ud til Herup. Herup med et godt indlæg. Oi! Der bliver lavet frispark. Og i samme moment så kommer der en ny indskiftning fra FIK. Indkommer Christian Herlev. Og ud går Lasse Jensen. Vi kører den lige igen her i en slow motion effect. Ser ud som om coach Søren lægger an til at sende Arki på banen. Giver ham nogle instrukser. Godt læst igen af Gopperup. Og så Carantius på flyvetur. Desværre med en lidt slap aflevering. Så er det Storm. Frispark, FIK. Fire-fem minutter spillet. Nu skal vi lige holde tungen lige i munden her. Ikke slippe nogen ind lige inden lukketid af første halvleg. Sparker over mål. Det er også meget omsværdigt. Så er stadionuret rendt ud. Og det er fordi, det er kun dommerens tillægstid tilbage. Første halvleg.
synd, at han ikke kan komme til at lave en aflevering til Herup. Den lever endnu. Koks med en lille frispark. Kontramulighed FK. Det er heldigvis clearet. Der lever jeg nu. Offside. Vinket og fløjtet. Så var det slut for første halvleg herude fra Frederikssund Stadion. Stillingen er som sagt stadigvæk 0-0, og vi vender straks tilbage.